Jeg har været med Danmission i Kairo, ude i et af Kairos allerfattigste kvarterer. Og det gør jo altid utrolig indtryk, når man møder noget, der er meget, meget kontrastfyldt til ens liv i øvrigt. Samtidig må jeg så sige, at jeg har været med ude at møde nogle kvinder, som Danmission har været med til at sætte i gang med at få deres egen forretning. Og de støber simpelthen sådan nogle figurer, og har nu flere ansatte, der hjælper dem og er godt i gang med at bygge deres egen lille business. Og se dem og opleve dem og bare fornemme, hvor svært det har været at overbevise ikke bare manden, men også søsteren om, at det her det er en god idé. Og hvor meget overlevelsesdrive der er i sådan et par kvinder der, som er i starten af 30'erne og har allerede indtil flere børn og en på vej. Det er jeg bare så vild med. Jeg bliver så begejstret. Jeg får en tro på verden, som jeg måske engang imellem kan blive tvivlende på i andre situationer. Men når jeg så møder det her, så tænker jeg, yes, der er bare noget overlevelse, der er noget glæde, der er noget stolthed gemt rigtig, rigtig mange steder i verden. Og det er også godt at opleve, at Danmission er med til at støtte lige præcis det. Fordi det er jo det, der skal til. Det er jo det, der skal til for, at vi kan leve fredeligt med hinanden. Det er, at vi har en indtægt. Den vil så nok så lille bitte, og det er den faktisk her. Men den er voksende, og de tror på det. Og de får lige præcis lidt, som gør, at de også kan sætte deres børn i gang i verden. Så fantastisk oplevelse.